Efter vi har afholdt valgdebatter i Ilulissat, Sisimiut og Qaqortoq, vil vi nu holde valgdebatter efter nogle bestemte overskrifter. Og nu i det her aften vil vi have emnerne statsdannelse, forsvar og kontakt til andre lande. God fornøjelse med udsendelsen, der var indtil kl. 21. For det første vil jeg bede deltagerne om en god orden i tonen i valgdebatten. Vi har trukket lod omkring rækkefølgen. Til at starte valgdebatten vil alle partierne have mulighed at præsentere deres politik under 1 minut, og rækkefølgen vil Naleraq komme først. Værsgo, Naleraq. Tak. Dem udefra vil gerne benytte af vores ressourcer, og i den verdensomstridte situationer er det på tide, at vi spørger os selv, hvem vil beskytte vores identitet og vores ressourcer og vores interesser. Når alle lande har interesser for sig selv, vil det have interesser for os? Nej, vi er ikke i tvivl hos Naleraq. En grønlænder skal have frihed og skal bestemme over landet og prioriteret i sit eget land. Kære medgrønlænder, den myndige, du skal bestemme, hvad der skal ske. God valg. Efter Naleraq, så er det tid til demokraterne. Tak. Man skal ikke være i tvivl om, at demokraterne ønsker også statsdannelse. Så derfor arbejder vi hårdt hver dag for at skabe tryghed for samfundet, så vi kan tage det næste skridt. Vi har lavet grundlag for huset tilbage i 2021. Vi kan ikke hoppe fra grundstenen op til skorstenen. Vi skal have skeletterne klar for at danne os et stat. Så derfor har vi brug for en stærk politik. Og det er en af de ting, vi skal drøfte i dag. Og gennem en god politik kan vi stå stærkere med i verdenssamfundet. Demokraterne vil gerne have et trygt samfund. Vi skal snart stemme. Nu er det tid til at gøre en forskel, have en god valg efter marts. Tak til demokraterne. Anne Hansen fra IA. 1 minut, værsgo. Tak. Selvstændighed, så statsdannelse skal opnås med fornuft og orden i samfundet, og det er noget, vi skal arbejde på. Enkelte partier kan ikke opnå selvstændighed alene, så IA står klar til at stå i spidsen igen og at have det her arbejde i fællesskab. Vi vil gerne, partiet IA har banet en god bane og vej til selvstændighed, uden at vi taber mange. Og vi skal nok bane vejen til selvstændighed, som denne generation kan fortsætte med, fordi det er en stor opgave. Vi har en kæmpe stor land, som andre lande er interesseret i, og det skal være dem, vi skal holde samarbejde med. Det skal være en af de lande, som vi kan stole på. Værsgo, at det er synd. Grønland er den største ø i verden. Det er meget vigtigt, at samfundet er trygt, fordi nu er det allervigtigst, at man føler sig tryg, en situation, hvor der er meget fokus på Grønland. Vi skal benytte
de rette ressourcer, så vi kan skabe tryghed her i samfundet. Fra Adasut vil vi gerne have en. Det er meget vigtigt, at vi erkender, at selvstyreloven, nugældende selvstyrelov, er noget magtværk og skal fornyes igen, så derfor vil vi have Adasut arbejde med det. Efter Adasut, så er det Doris Jacobsen fra Siumut. Værsgo. Klimaforandringerne står med klimaforandringerne står Grønland meget centralt, hvor levende og andre ressourcer og mineraler står i centrum også. Så derfor, at Grønland står i centrum, sker der en hel masse ting, hvor stormagter prøver at styre og eje Grønland. Så derfor er det nu på tide, at vi holder sammen og tænker med fornufthed. Siumut i 74 indførte hjemmestyret, og 2009 indførte selvstyret, og det næste opgave bliver selvstændighed, og vi står med 51 kandidater til at stå med arbejdet. Tak til Doris. Så skal vi over til Karl Ingemann fra Rutlaq. Minut starter nu. Værsgo. Rutlaq, et nyt parti. En spændende tider. Vi har fulgt med det seneste par år omkring, hvad der sker omkring Grønland. Og vi kan se, at vi som hjemmehørende og fiskere ikke længere bliver hørt, og det er derfor, at vi har skabt det her parti. Fordi hvis vi ikke bliver hørt, så må vi henvende os anderledes. Det er spændende tider, som vi møder i dag, og kontakten med andre i Arktis er det på tide. Vi glæder os, og vi er spændte for at arbejde med landet. Tak. Vi siger tak til alle partier. Så skal vi derefter se en lille udsendelse, og det er vedrørende statsdannelse. I 1953, da grundloven trådte i kraft, så blev der ligestilling mellem Grønland og Danmark. Men indtil 1953, så var Grønland en koloni af Danmark. I 1979, så blev hjemmestyret indført, og efter 30 år, det vil sige i 2009, så blev selvstyret indført. Ifølge statistikkerne, så kan man se, at der i alt bor 56.542 mennesker her i Grønland. Hvis man kigger på sammensætningen af samfundet, så kan man se, at udefrakommende, det vil sige asiater, dem er der flest af. I 2018 var der 423, og nu er der 1770. Der er færre, der bliver født her i landet, og der har aldrig været så få, der bliver født her i landet som nu. Vi har et fødselstal, der ligger på 2. verdenskrigsniveau, og i 2024 var der 684, der blev født. Der er færre børn, der bliver født. Der er flere ældre over 60 år. Ifølge statistikkerne, så kan man se, at sidste år var der 434 flere, der var over 60 år gamle sidste år. I indslaget, nu har vi så set et indslag, og nu vil jeg komme med et ja eller nej spørgsmål. Vi havde startet fra Nader, nu starter vi fra den anden ende hos Rutlaq. Så Karl, i den her valgperiode, skal der så være en afstemning om statsdannelse, ja eller nej? Det håber jeg. Jeg håber, at der kommer en afstemning. Skal det forstås som et ja? Ja.
Doris Jakobsen, skal der holdes afstemning med statsdannelse i denne valgperiode? Ja, det er lidt svært bare at sige ja eller nej, men paragraf 21, den skal der åbnes op for, det håber jeg. At der sødt, vi er ikke klar, nej. Inuit Ataqatigiit. Jeg ved ikke, om man kan nå det på så kort tid, fordi det er et kæmpe stykke arbejde. Demokraterne, jeg kan ikke svare ja eller nej lige nu. Jeg synes ikke, det er passende. Men hvis du spurgte mig lige i dag, så vil jeg sige nej. Nadaraq. Ja, det er svært med ja eller nej, men det er vigtigt, at man begynder med planlægningen, og så vil det blive et spørgsmål om, hvor lang tid det vil tage at prøve at få det forhandlet på plads. Så man kan sige, at Nadaraq Skunofenka, som har sagt til Ekstrabladet, at 21. juni 2031, så bliver vi en stat. Det er inden for det som små 6 år. Så får I altså travlt i den valgperioden. Jeg synes ikke, det er passende at snakke med en person, der ikke deltager. Han er fra Nadaraq. Ja, uanset om han er fra Nadaraq, så kan jeg ikke snakke på hans vegne. Men han stiller op på vegne af Nadaraq. Jeg vil gerne sige alligevel, at da vi blev spurgt af journalisterne dengang, så prøvede de at få en til at sige et årstal. Altså 21. juni 2031. Hvis jeg havde mulighed for at svare, ja, men han har også sagt 21. juni 2031. Er det realistisk? Altså det er kommer an på forhandlingerne. Jeg mener, at vi også skal høre befolkningen, eller rettere, at hvis vi skal give nogle korrekte oplysninger ud til befolkningen, hvis vi skal snakke rigtigt, så er vi også nødt til at finde ud af, altså vi har jo alle sammen mulighed for at komme og sige et eller andet årstal, men det er altid bare et estimat. Det er ikke passende. Men han har jo sagt 21. juni 2031. Men ja, jeg kunne lige så godt sige, at det var 2035 eller 2050. Og så bliver det et spørgsmål om, hvordan vi kan samarbejde om det, fordi det vigtigste er, at vi samarbejder om det. Fordi nogle gange bliver det også et spørgsmål om, hvor stor samarbejdsvilje der er. Når vi bliver en stat, så mister vi bloktilskuddet. Hvordan kan vi finansiere det? Ja, hvis vi skal aktivere paragraf 21, så går forhandlingerne i gang. Og der ved vi ikke, hvad man når frem til, men vi skal jo prøve at indgå en aftale. Så det her med at sætte årstal på i forhold til, hvornår man skal opnå en stat, det er jo ansvarsløst. Og derfor kan jeg godt forstå, at man prøver at lade være med at sætte årstal på, men hvis vi aktiverer paragraf 21, så kan det være, at Danmark siger, okay, i løbet af 3 år, så afskaffer vi bloktilskuddet. Og så siger vi, så kan vi jo ikke bruge paragraf 31, så man skal være fornuftig og lave et grundigt stykke arbejde. De forhandlinger, som vi går i møde med staten, det ved vi ikke, om de er grundløse. Selvfølgelig er bloktilskuddet en af de bestemmende ting, men ud over bloktilskuddet, så har vi også 30 områder, som vi ikke har hjemtaget endnu. Og dem skal vi også selv kunne løfte, rent økonomisk, personalemæssigt og på andre måder. Så det er et kæmpe stort stykke arbejde, og det er også meget vigtigt, at vi hver dag anstrenger os, er nødt til at anstrenge os, men vi skal huske på, at vi kan ikke bare sige, at man skal gøre det hurtigst muligt. Det synes jeg, altså over for borgerne, jeg synes, det er for nemt at sige det på den måde. Ja, det er ansvarsløst. Det her spørgsmål, hvis vi mister bloktilskuddet, hvor skal vi så få hente pengene ind fra? Er der 17? Vi er nødt til at lave på fundamentet byghuset omvendt, så derfor siger vi fra Adashut side, at vi er nødt til at se på selvstyreloven. Fordi den her selvstyrelov, der trådte i kraft i 2009, den er ikke særlig god. Den er vi nødt til at kigge grundlæggende på. Nej, jeg spørger om, hvor skal man hente pengene fra? Først er jeg nødt til at sige, at vi har de her over 30 områder, som ikke er blevet hjemtaget. Der skal man selvfølgelig først lave nogle tilpasninger, og så synes jeg også, det er vigtigt at sige først, at det er meget vigtigt, at nu er fundamentet ikke klar endnu. Det er det, vi plejer at sige. Men jeg kan sige, at hvorfor er det så, at man ikke for længst har hjemtaget fødevareområdet? Kan I sætte et årstal på, hvornår vi skal opnå statsdannelse? Vi vil ikke sætte årstal på. Den beslutning ligger hos borgerne. Det er meget vigtigt, at selvstyreloven, altså den er vi nødt til at kigge på. Den har ikke været særlig vellykket fra Adashut
så beskytter vi rigsfællesskabet. Vi vil gerne blive behandlet ligeværdigt i et rigsfællesskab. Vi vil gerne opnå et egentligt fællesskab. Hvornår får vi penge nok til at være selvstændige? Vi kan ikke sige, hvornår. Vi er nødt til at lave en ny selvstyrelov først, og dermed vil vi så få et fundament for at arbejde videre. Doris Jakobsen, når vi bliver en stat, så mister vi bloktilskuddet. Hvordan får vi det penge igen? Ja, det er Doris Jakobsen Jensen. Ja, for det første har vi stillet forslag om paragraf 21, og der er blevet etableret en kommission, og den kommission skal så afklare forskellige overskrifter. For eksempel, hvem kan stemme med, når der skal laves en afstemning om statsdannelse. Så vi siger fra Siumuts side, at det her arbejde skal vi først blive færdige med. Vi skal ikke opføre os, som om vi er ved at komme for sent. Men når de her kommissioner og redegørelser er færdige, så er det en beslutning, der skal træffes sammen med befolkningen. Det er det, der er vigtigt for os. Hvad så med økonomien? Jo, med hensyn til økonomien, så er det for det første vigtigt, at selvfølgelig skal vi have et stabilt økonomisk grundlag, som vi skal arbejde hen imod. Og det tror jeg, alle partierne gerne vil arbejde hen imod. Vi har mange ressourcer, ja, men i forhold til, hvordan vi bedst udnytter dem, det er det, vi skal kigge på. Vi har en kæmpe vandreserver, som man ikke har tappet endnu. Kan I sætte årstal på, hvornår vi bliver stat? Det er det, jeg siger. Vi vil ikke, og vi kan ikke sætte årstal på det. Vi skal ikke opføre os, som om vi er ved at komme for sent til selvstændighed, men når de her ting er færdige, så bliver der en afstemning. Men vi vil altså gerne høre det. Vi synes, at den her mulighed, det er en god mulighed, og vi er nødt til at udnytte, at der er så stor fokus på os lige nu fra udlandet. Karl Ingemann, jeg spørger dig det samme. Hvis vi mister bloktilskuddet, hvor skal vi så hente pengene ind fra? Fra Rutlers side, så mener vi, at vi har en hel masse fisk, som lige nu bliver sendt ud af landet først. Og så bliver det forædlet i Danmark. Det får en merværdi i Danmark. Og det dækker bloktilskuddet. Hvad så med de her andre 30 sagsområder? Skal de først hjemtages? Ja. Fødevareområdet. Den har man prøvet at hente hjem, men man får afslag på det. Men hvad så med politiet, domstolene? Ja. Vi mener fra Rutlaq, at det er de her penge, der bliver snakket om, det er ikke et problem. Hvordan skal det forstås? Jeg kan komme med det eksempel, at vi har lige set en film med Ossuer, og med hensyn til det her, der blev fjernet fra Evidut. I 2025, så skete der nogenlunde det samme. Altså, hvor vil man hente pengene fra? Vi har titanium i nord, som vi giver væk. Det har en værdi på mange milliarder. Hvornår vil I opnå statsdannelse? Hvornår skal vi blive en stat? Det har jeg svært ved at svare på, men jeg håber, at det bliver inden for den nærmeste fremtid, at vi opnår statsdannelse. Hvornår er det? Det kan jeg ikke sige. Ane Hansen, hvor får vi pengene fra, når vi bliver en stat? Vi har 2 nabolande, som er meget rige, og som der er meget rift om, fordi de har mange ressourcer, og de har ikke kun fisk. Vi har en hel masse fiskeressourcer, som vi ikke fisker op lige nu. Så det her økonomiske område, hvis man indgår nogle gode aftaler, så tror jeg godt, man kan få nogle gode aftaler i stand, men med hensyn til så store områder, så kan man ikke blive færdig med så mange ting og opnå gode resultater. Så vi er nødt til at bruge tiden med grundige forberedelser, således at vores efterkommere også kan få. Kan I sige, hvornår vi skal opnå statsdannelse? Jeg synes, det først er, når vi gamle for længst er døde, at vi opnår statsdannelse. Fordi det er så stort et arbejde, og der er så mange områder, som man skal arbejde på. For eksempel, da vi lavede de her store kommuner. Bare når man tænker på storkommunernes indførsel, så var der en voldsom tilpasningsperiode, som nu er kørt over, jeg ved ikke hvor mange valgperioder, hvor det ikke er kommet på plads endnu. Hvad så med økonomien? Kan man forestille sig det? Ja, altså hvordan det hele skal finansieres,
der bliver det vores samarbejdslande og de lande, som vi gerne vil samarbejde med, som vi tror, det godt kan lykkes med. Fordi vi har snakket om de her mange ressourcer, der er, som for eksempel fiskeressourcerne er også blevet nævnt. Og vi har også rigtig mange andre ressourcer, så vi mangler altså ikke værktøjer med på den front. Jeg giver Mathilde fra Nederland. Vi mister bloktilskuddet. Hvordan kan vi opretholde os selv økonomisk? Hvis vi skal snakke om vores økonomi, så er det også vigtigt at snakke om fakta. Fordi hvis vi kigger på BNP, det vil sige de penge, der er i omsætning, og de penge, vi skaber her i landet, så har vi per indbygger, så har Grønland flere penge end Østrig og Tyskland og Frankrig, hvis man går ud fra BNP. Men så bliver det pludselig et spørgsmål om de her penge. Hvem er det, de bliver brugt til? Der er en hel masse midler, som ellers burde bruges på vores medmennesker til udvikling. Men der bliver flere og flere, der har det hårdt her i landet, og det er dem, man skal tage udgangspunkt i. Derfor er vi også nødt til at snakke om, at vi snakker ud fra de rigtige tal. For eksempel ud over bloktilskuddet, hvis man ser på vores samlede økonomi, ikke kun på finansloven, men også kommunerne, så har vi cirka 13 millioner i det offentlige. Altså ikke kun i selvstyret, men i hele det offentlige, som er i omsætning der. Hvis vi tænker på de penge, så er det også vigtigt at snakke om, at de her myndigheder, for eksempel bloktilskuddet, at de er bundet fast på en eller anden måde til Danmark. Hvis vi bliver uenige af dem, så når vi begynder at lægge de her planer, hvordan er det så, det kommer til at gå? Og hvad kommer forhandlingerne til at indeholde? Men bloktilskuddet, det mister vi jo, når vi opnår selvstændighed. Altså, hvordan vil man dække det tab, de tabte midler? Ja, vi skal lave udvikling med udgangspunkt i os selv. Vi har masser af muligheder lige nu. Hvis man lige kigger på selvstyreloven, der står, at inden for råstofområdet, så kan vi ikke opnå rigtigt fortjeneste, fordi ellers skal vi give halvdelen til Danmark. Så der er også de her andre muligheder. Jeg er enig med det de andre har sagt. Altså, de siger for eksempel, at fiskeri, der kan vi lave direkte handel med udlandet. Og derfor er jeg også glad for, at da jeg åbnede op for, at der skulle oprettes et kontor på Fødevarestyrelsen her i landet. Lige et spørgsmål til Siumut. Statsdannelse. Hvis vi skal nå dertil hurtigst muligt, så har I skabt et helt departement. Har det været til gavn for os? Og det er selvfølgelig meget vigtigt, at vi har et departement for statsdannelse, så vi mere fleksibelt kan arbejde med disse områder. Bare som en eksempel er vi i gang med et grundlov, og der er en koordinering, og det her kommende grundlov, at det er noget, der styres af samfundet, formes af samfundet. Ja, gerne fortsætte. Ja, altså, der skal også være kampagner, som allerede er i gang, og selvfølgelig er sådan et departement, skabelsen af det er selvfølgelig til gavn for samfundet. Har det været et gavn til samfundet? Og jeg synes, at når vi taler om statsdannelse, og vi har snakket så meget om det, og det er noget, vi skal arbejde så hårdt på med økonomien, og at være mere uafhængig af Danmark, og inden for uddannelse og erhvervet. Men hvis vi kigger på den tidligere valgperiode, så har man oprettet et departement, og man har lavet en paragraf 21-kommission, fordi det blev foreslået hos Inatsisartut. Men udover det, hvad er det så, man har skabt, som nærmer os selvstændighed eller statsdannelse? Det er meget svært at se. Vi har lavet en fiskerilov, som gør omsætningen mindre, så vi har en anti-råstofudvinding. Og nu er der også initiativer, som gør det umuligt at finansiere eller investere udefra. Vi bliver nødt til at skabe nogle indtægter.
vi kan måske have mindre indtægter, så vi får mere bloktilskud, men jeg tror ikke så meget på det. Vi bliver nødt til at skabe kagen større. Vi bliver nødt til at forhøje i uddannelsen, så vi har nogle folk, der kan varetage landet. Fordi i den tidligere forrige valgperiode har man gået stik modsat. Først er det vigtigt, at vi har flere ting, som vi er uenige om, men jeg er enig i demokraterne, at vi bliver nødt til at have større økonomi, skabe mere økonomi, samarbejde med alle sammen partierne, så jeg er meget glad for, at vi kan have en samarbejde om det. Men vi skal også huske, når vi snakker om økonomi, at det her begrænsningsinitiativer, så er det meget vigtigt, at man også kigger på andre lande med lav befolkningstal. Selvom det har opnået selvstændighed, at man skal fjerne deres selvstændighed, fordi det har været et koloni. Men selvstændighed handler om at være myndig over for sig selv, at man har frihed til at sige om sig selv, om sit eget land. Benjar, værsgo. For det første, jeg vil ønske, at vi kunne kigge på, eller samfundet kan kigge på selvstyreloven. Det er noget, vi skal have som udgangspunkt, så vi kan i lang fremtid kan udvikle os inden for økonomien og uddannelsen, og vi bliver nødt til at samle os der. Hvis vi vil gerne også i den kommende valgperiode skabe noget nyt inden for politimandenes vilkår. Vi har også hørt, at i det kommende år, at man gerne vil sælge Sisek fra politiet. Alle disse forhold, så vil vi gerne sige fra Atassut, at det er yderst vigtigt, at hvis vi skal udvikle i landet, at vi opdaterer den selvstyrelse, som trådte i kraft i 2009. Anne Hansen, du har også markeret sig, men det skal lige sige, at minutterne går meget stærkt. Men velfærd er det noget, der skaber vækst. Og vi fra partiet, så har vi også ønsket, at der skulle være en større samarbejde, og på den måde få økonomien til at vokse. Og jeg vil gerne sige til grønlændere, de unge grønlændere, der er i uddannelse, at Grønland er attraktivt, at vi gør Grønland attraktivt, så vi har et bedre samarbejde med andre lande. Og vi har også en stor opgave inden for boligområdet og sundhedsområdet. Og vi skal gøre boligerne og sundhedsvæsenet attraktivt, hvis vi skal tilbyde dem, der har taget uddannelse, til at komme tilbage til Grønland. Og alle disse ting er noget, der skaber vækst, og der skaber mere værdi. Men vi skal sammenligne os til Schweiz, så er der en meget bedre økonomi og infrastruktur og andre områder, men vi er meget, meget få. Rutlak, værsgo. Vi synes fra Rutlak, når vi danner os et stat, så vil vi have indtjening fra eksport. Når andre fiskere besøger Grønland, så siger det, hvad laver I? I en af de rigeste i verden. Så når færinger og islændinge besøger os, det er det, vi hører. Så hvad er det så, vi laver? Jeg synes, at vi skal alene nedad i forhold til at være en tidligere koloni af Danmark.
hvor vi bare eksporterer. Hvad så med os? Hvad er der så tilbage til os? Og problemerne er kun voksende, desværre. Efter vi har behandlet standdannelse, så skal vi til andet overskrift. Nu har vi så haft om statsdannelse, og nu skal vi over til forsvarsområdet. Vi skal lige se et indslag omkring forsvarsområdet. Forsvar er et dansk anliggende. Det vil sige, at ansvarsområdet er ikke hjemtaget endnu. Så derfor har danskerne ansvaret for at føre militært opsyn i Danmark. Lige nu har vi den arktiske kommando, hvor der arbejder 150 mennesker. Langt de fleste af dem bor og arbejder i Grønland. I den arktiske kommando hører Sirius-patruljen, som patruljerer i Østgrønland. Forsvaret bruger både og skibe og flyhelikoptere til at holde øje med Grønlands grænser. I maj så har man oprettet den arktiske grunduddannelse, den militære grunduddannelse. Der er lige nu 15, der går på den uddannelse, og ud af dem så er 7 trænere. Man regner med, at det næste hold bliver 30, og at der kommer endnu flere trænere. I forbindelse med at gøre forsvaret i Arktis bedre, har man afsat 15 milliarder i år til at styrke forsvaret, og der skal man blandt andet bruge til at købe 3 nye skibe og nye droner, som skal lave overvågning i Grønland. Og der er også flere unge, som tager den arktiske grunduddannelse i Kangerlussuaq. De her 3 nye skibe skal afløse nogle af Arktisk Kommandos skibe her i landet. Nu har vi så haft et indslag, og så kommer der et ja-nej-spørgsmål. Vi starter fra Nedre. Skal man indføre værnepligt her i landet, ja eller nej? At der skal være grønlandske soldater? Ja, altså skal der indføres værnepligt. Grønlændere, de skal ikke være soldater, nej. Demokraterne, nej. IA, Anne Hansen? Nej. Er der sødt? Ja. Doris eller Siumut? Nej, men folk skal altså selv beslutte det her. Rutlaq, nej. Du sagde ja. Kan du forklare det lidt nærmere? For det første vil jeg gerne sige, at det er meget vigtigt, fordi der her er tale om disciplin, og også at det kommer på plads i samfundet. Altså det, jeg har selv følt det på egen krop, at det danner et fundament for at gå videre til andre uddannelser, fordi de unge her i landet, som måske er 16-25 år gamle, dem er der 7.000 af, som hverken er i uddannelse eller i job. Vi vil desuden gerne indføre værnepligten, fordi det kommer til at have nogle effekter. Og det betyder også, at den her værnepligt, det betyder ikke, at vi går i retning af at blive militær optrapning her i landet, fordi værnepligten, det betyder, at borgerne lærer noget disciplin, som de også kan tage videre med sig over i andre uddannelser. Når vi opnår selvstændighed i fremtiden, hvem skal så beskytte os? Der er ikke nogen, der har markeret at give Mathilde, ja, nu rejser vi alle sammen, markerer vi alle sammen. For det første synes jeg, det er meget vigtigt at sige, at hvis man skal tage en militær uddannelse, altså vi har jo prøvet at indgå en aftale i Folketinget, fordi vi synes, det er vigtigt, at det er via uddannelse, at vi opruster beredskabet, men det skal være med udgangspunkt i
vores eget land. Altså, vi skal ikke ud og kæmpe i andre lande. Det er det, der er meget vigtigt. Men ja, som du siger, det er meget, meget vigtigt, at vi som land, hvis vi skal snakke om at beskytte vores land, så skal vi også snakke om NATO. Jeg sidder også i NATO-udvalget. Jeg snakkede med dem jævnligt, så jeg ved godt, at de er meget interesserede i, at Grønland begynder at deltage også efter en eventuel statsdannelse. Og nu har Danmark også sagt, at de ikke magter at løfte den her opgave alene. Derfor er det også vigtigt, at man har nogle samarbejdspartnere, og det skal man indgå med andre lande. Altså når vi får en statsdannelse og bliver medlemmer af NATO, så er det vigtigt, at vi betaler 5% af vores BNP, eller at vi bruger 5% af vores BNP til forsvar i landet. Kan vi magte det? Man behøver ikke at at tage udgangspunkt i det. Vi kan godt se, at der er andre ude i verden, der bruger andre muligheder. Det mest nærliggende eksempel, hvis vi kigger på Island. Altså der har man indgået nogle andre aftaler, således at man uden at betale de her 5% af BNP, altså så har man nogle andre muligheder og har nogle andre ting, man kan levere. Og det er på den baggrund, at de er med i NATO. Så jeg ser det som det er åbne muligheder, hvis man er dygtig til at indgå aftale. Og jeg tror også, når der er så mange veluddannede grønlænder, at vi sagtens kan. Demokraterne, Jens Frederik, når vi opnår selvstændighed, hvem skal så beskytte os? Vi kan være sikre på én ting. Vi kan ikke beskytte os selv alene. Derfor er vi nødt til at indgå i brede samarbejder. Jeg tror, NATO er en af de bedste muligheder. Men når vi kigger på verdenssituationen i dag, altså lige nu, er der uro og krig i verden. Så her i landet, så har vi måske ikke tænkt særlig meget på forsvar her i landet. Vi har nærmest siddet op i den lyserøde sky, hvor vi har tænkt, at der vil aldrig være væbnet konflikt i Grønland, men de tider, de er ved at være slut, og derfor er vi også nødt til at forberede os som land rent forsvarsmæssigt. Det kunne være NATO. Altså hvis man skal etablere et eller andet, så er det vigtigt, at vi er med. Vi har en arktisk forsvarsuddannelse, så jeg er glad for, at de unge mennesker her i landet er begyndt at tage den uddannelse. Det er en god mulighed. Og man kan drage nytte af det på forskellige måder, uden at det nødvendigvis bliver noget militær optrapning her i landet. Men en ting, man kan være sikker på, det er, at vi er nødt til at øge skalaen. Vi kan ikke komme udenom, at vi er nødt til at indgå i brede samarbejder. Det vi skal sikre, det er, at det også er til gavn for borgerne i samfundet. Ane Hansen. IA's grundlæggende politik, det er, at Arktis skal være et lavspændingsområde. Også Grønland. Og det har vi jo holdt fast i, men nu kan vi så se, at det kan vi ikke længere holde så godt fast i, når man bare tænker på det, der skete i fredags. Altså det har ændret billedet fuldstændigt. I mange år, så har USA været en tryg samarbejdspartner, og også på verdensplan har de deltaget i NATO. Altså ved deres deltagelse i NATO har de deltaget meget, og der har været en fælles beskyttelse, som har kørt indtil nu. Men her i fredags, altså man kan ikke længere regne med USA eller hvad. Det er blevet et kæmpe spørgsmålstegn ved, om man kan regne med USA i fredags, fordi det vi så ske, det var meget ubetryggende, og det har vendt billedet op og ned. Og jeg regner med, at når der sker ting så hurtigt, så kan det billedet ændre sig fra dag til dag. Men også, vi har jo amerikanske soldater her i landet. Ja, der er den her aftale fra 51, hvor amerikanerne har haft 2 militærbaser her i landet, og med hensyn til beredskabet, så er det også meget vigtigt, at men når Grønland er så stort, og vi er så få, så med hensyn til forsvaret, så er det vigtigt, kan vi ikke komme udenom, vi er nødt til at samarbejde med andre lande. Og i den forbindelse vil jeg også gerne sige, at NATO er den nærmeste samarbejdspartner, men NATO, altså som Amerikas nye præsident sagde, altså hvis de melder sig ud af NATO, så bliver billedet jo et helt andet. Vi kører bare videre. Benja Rotusen.
Ja, for det første vil jeg gerne nævne, at det er meget vigtigt med forsvar her i landet. Også i Arktis lige nu er Grønland jo en ø, der er meget, meget vigtigt placeret. Når man tænker på fremtiden, så vil det være meget vigtigt, at vi indgår i samarbejde med andre lande. Hvem skulle det så være? Jamen selvfølgelig i rigsfællesskabets navn, så kan vi jo se, hvor lidt fokus Danmark har haft på os. Så vi skal træde speederen endnu mere i bund fra nu af, for at sikre, at vi opnår mere ligeværdighed inden for rigsfællesskabet. Fordi jeg siger det igen, fordi vi er altså nødt til at kunne se, at vi opnår ligeværdighed. Også med hensyn til forsvar, så er det meget vigtigt, at med hensyn til medlemskab i NATO, altså i kraft af, at vi er en del af Danmark, altså det skal medføre, at der er tryghed her i landet. Vi skal være trygge her i landet, og vi er nødt til at styrke rigsfællesskabet. Og vi skal arbejde hårdt på at komme med en ny selvstyrelov her i landet. Kan man regne med USA? Altså forholdene på verdensplan er så anstrengte lige nu, at de ting, som vi ser i dag, de ting, der sker nu, selvfølgelig er vi en del af NATO kvæg Danmark, og det er betryggende. Altså jeg er ikke så utryg på det punkt, fordi vi har haft en aftale, som er gældende her i landet, som er kørt siden 51. Ja, vores udgangspunkt er, at Arktis skal være et lavspændingsområde, men vi er meget tæt på vores land, er der en russisk militærbase, og man kører ikke med de her aftaler, der er gældende, så det er rigtigt, at verdensbilledet er anderledes nu, og det er der, hvor vi desværre er nået til. Mens vi har haft en naalakkersuisut op på posten her under den sidste valgperiode, så har vi opnået meget store resultater. Vi har aldrig før haft så store resultater. Det er 15 milliarder, som vi har opnået resultater. Men når verdensbilledet er, som det er, så har man behov for endnu mere beredskab. For heldigvis har vi fået 2 yderligere droner, og der er også de her 3 skibe. Og uddannelsen er blevet forøget, og vi har en ambassadør, som er besat af en grønlænder nu, men der er også de her ubåde, som sejler her i vores farvand. Hvem skal så beskytte os til den tid? Vi mener fra Siumut, at vi skal styrke vores samarbejde med EU, men også NATO. Altså der skal vi have et tæt samarbejde. Også hvis vi på et tidspunkt opnår statsdannelse, så det er vigtigere end aldrig før, at vi har et samarbejde med andre lande. Og der også er forskellige statsdannelsesformer, for eksempel free association, hvor man kan indgå aftale med andre lande. For eksempel er det man gør i for eksempel Island. Vi er meget få her i landet. Vi er lige under 57.000 mennesker her i landet. Så vi kan ikke beskytte os selv, og derfor er vi nødt til at indgå aftale med andre lande. Kan vi stole på USA? Sådan som forholdene er nu, når der er sådan en præsident ved roret, hvor beslutninger bliver truffet ovenover hovedet på folk, og man opfører sig, som om man gerne vil tage et andet land, og hvor man også med de her internationale tariffer, og man vil ud af NATO, det er ubetryggende. Karl Ingemann, fra Rutlers side, med hensyn til soldater her i landet, der synes vi, at det er ikke en løsning for os. En militær, det er ensbetydende med militære aktiviteter, men det her med overvågning, altså det er noget, der kan ske uden militære konflikter. Fordi vi har jo de her unge i Kangerlussuaq, og det støtter vi meget op om. Altså, hvordan skal det forstås? Der er hvor mange unge, der nu ikke er i Kangerlussuaq, som er med i de her træningssessioner. Men de træner jo selvfølgelig også med rifler og skydevåben. Men hvis vi skal have militær her i landet, som skal ud i kamp, så synes jeg ikke, det er passende. Hvad så, hvis russerne kommer? Hvem skal så beskytte os? Der er kun én, der kan beskytte os. Vi har ikke andre til at beskytte os. Og de har jo altså en radarstation helt op i Nordgrønland.
og de har den her radarstation i Nordgrønland på grund af Grønlands position på verdensplan, og det er amerikanerne. Der er ikke andre, der kan beskytte os, hvis russerne angriber. Kan vi stole på amerikanerne? Vi har ikke andre muligheder. Grønland er meget vidtstrakt, også hvis man tænker på Østgrønland. Og der er ikke nogen militærbaser i Østgrønland. Hvordan kan man beskytte Østgrønland? Det er bare et eksempel. Hvis vi bliver angrebet, hvordan skal vi forsvare os? Men Østgrønland er også vidtstrakt. Det er måske som det bedste eksempel, hvem vil starte. Anne Hansen? Ja, heldigvis har det danske stat åbnet øjnene og på den måde investere med mange milliarder inden for militæret, og det har sikkert også tænkt på Østgrønland, hvor der næsten ingen er mennesker, hvor man lige kan bare overtage. Og det derfor er det vigtigt, at man har nogle mennesker på disse områder. Det er det samme Norge har gjort tidligere. Så der er stor fokus på, at der er nogle mennesker, der bor der. Så på den måde har man en slags beskyttelse af landet. Og en af de aftaler, der skal til lige efter valget, så er det en af de vigtigste områder, man skal fokusere på, det er forsvaret i den situation, som vi er i verdenen. Så det er en af de allerførste opgaver, som det nye valgte, der skal fokusere på. Det finder vi ud af. Det er især europæerne i forhold til våben, der skal forøge de militære aktiviteter, som vi også hører, at det snart sker, og en af de store magter, det er jo dem, der har den store militærmagt, og på den måde viser det også magtdemonstration over for hinanden. Dog, hvis vi kigger på hele den nationale forsvar, og det er også noget, hvor vores naalakkersuisut, der har sagt, at der skal være endnu en aftale med andre lande, og det er meget spændende, hvordan den kommer til at se ud. Og hvis vi tænker på forsvaret nu, så har vi en enkelt helikopter, som er i gang at flytte, og der skal mindst være 4. Og vi har også en dårlig situation med hensyn til infrastruktur, så det er meget bekymrende, så vi bliver nødt til at styrke området der. Og i forhold til forsvaret, før havde man også brugt Narsarsuaq og Slusuaq, Lingon og Kulusuk, og det kan man måske tage op igen. Men i forhold til forsvaret bliver vi nødt til at styrke området, desværre, i den situation, som det ligger i verdenen. Østgrønland er meget vidtstrakt. Hvordan kan man forsvare et så stort land? Bare som et eksempel er der en hel masse områder, som ikke er overvåget. Vi bliver nødt til at være åbne op inden for politik, måske inden for radarområdet, og måske videreudvikle i det område. Men det nye valg, det er jo dem, der skal beslutte over disse områder. Men nu har man også fokus på ubåde som noget, vi skal fokusere på. Jens Frederik, Demokraterne. Ja, i forhold til forsvaret af Østgrønland, så kan vi allerede forestille sig, at man skal selvfølgelig udvikle og styrke området, og man skal nævne, at det her ramme på 15 milliarder fra Danmark, vores rigsfællesskab, som er et resultat, som efter den her realisering af det åbnede op for deres øjne, og Mette Frederiksen, at der skal være et større forsvar i Grønland, og det har lovet, at det skulle varetage. Og det er først nu, at vi satte fokus på, lige før lå den kun på 3 milliarder, nu ligger den lige pludselig op på 15 milliarder. Det er noget, vi ikke kan løfte selv. Så derfor har vi behov for denne form for samarbejde.
Fordi vi har kun 13 milliarder i omsætning, og nu vil man øge 15 milliarder i militær, så vi skal benytte AI og andre former for militær magt, og det er noget, vi skal tænke på i fremtiden. Men jeg skal nævne, at der skal være hvis der skal oprettes et nyt Pituffik i Østgrønland, det skal vi være åbne op for. Hvem er det, der skal bygge? Jeg skal sige, at jeg ikke har trykt med USA, og det seneste tid har vist, at den nye præsident kan bare opføre sig sådan lidt mærkeligt, men og vi skal måske have et større fokus på mere samarbejde med NATO og EU. En ting, som vi ikke kan styre, og der er en ting, der er sikkert, det er, at vi skal styrke militær området, og vores beliggenhed er stort på fokus fra andre lande. Okay, Mathilda, lad os først sige, at overvågning er mere vigtigt, når der taler om Østgrønland. Og der har været et stort fokus fra den danske side, og der har været det største overvågningsarbejde, har været hundeslædepatruljen. Men hvem har det lært? Hvor har det lært slæde? Et hundeslæde. Så det er den traditionelle viden, der er blevet brugt videre i Østgrønland. Så det er meget vigtigt her, at vi kigger på, at forsvaret og vores traditionelle viden har fusioneret sig, og det er meget mere vigtigt, at man har overvågning og kontrol i Østgrønland. Og en af den farlige område, det skaber, at vi har Arktisk Kommando skaber en target i Nuuk. Og vi skal skabe et nyt base, så bliver nødt til at have en god dialog med andre lande. Og hvis der skulle være, og så skal vi sikre, at militærbaserne ikke er alt for tæt på bosteder. Hvis vi skal have en tryg sammenhold, så kræver det, at vi har en multilateral aftale på plads. Det vil sige, at flere lande, jo flere lande, der er indblandet, jo mere indflydelsesrig kan vi opnå. Og det er, vi skal sikre, at vi får et politisk stemme ved sådanne aftaler. Vi vil gerne have samarbejde med USA. Jeg vil bare sige, at jeg stoler på enhver, der kommer udenfra, der prioriterer sig selv. Ja, USA prioriterer sig selv. Danmark prioriterer sig selv. Så I stoler på USA. Hvorfor spørger du mig på den måde, hvis nu jeg ikke siger det? Og jeg synes, det er vigtigt, at jeg stoler slet ikke på dem, folk, der ikke stoler på sig selv, for dem, eller lande, der ikke prioriterer sig selv, fordi vi skal også prioritere sig selv. Vi skal sikre på den måde, at vi har en god militær. En farlig område, som vi farer ind i, at Danmark laver nogle forhandlinger på vegne af os, og vi har allerede set, hvordan det er en galt tilbage i 50, og hvor der bliver holdt hemmelighedsfulde aftaler og forhandlinger. Vi skal huske, at forsvaret og overvågning og kontrol, det er særskilte. Først skal vi sige, at situationen er nu, at det er ubetryggende med lederen i USA. Og det med udmeldingerne om at købe Grønland skaber utryghed. Det er meget vigtigt selvfølgelig med forsvar, og at vi vedvarende udvikler. Og
Jeg er meget glad for, at vi skal nærme os mere til EU. Og hvis vi skal udvikle os, så kræver det, at vi kan samarbejde med EU. Rigsfællesskabet er en stor gavn for Grønland, og til stadighed vil skabe vækst. Og det, at Grønland har sovet i timen, det er opsigtsvækkende. Jeg siger, at vi har en samarbejde med, at vi styrker samarbejdet med EU, så jeg er meget glad for, at de andre partierne har indset, at man kan have en samarbejde med EU. Karl Ingemann, du har ikke besvaret spørgsmålet endnu. Vi har et vidtstrakt land. Hvem skal beskytte os? Bare som et eksempel. I Østgrønland har der ikke en militærbase. Nu har vi en sundhedsledpatrulje i Østgrønland. Men vi skal også huske, at der er en hel masse satellitovervågning nu til dags. Og vi har så høj avanceret teknologi nu, at hvorfor skal vi have op til 70 mennesker, der er sendt ud? Vi har nogle forfædre, der har bosat sig i Nordgrønland. Det skal vi også fokusere på. Hvem vil beskytte os, når vi bliver angrebet? Og dem der holder fokus på os, der har bevågenhed i Grønland. Og det er jo dem, der har en base i Pituffik. Det er jo amerikanerne. Meget spændende emne har vi haft, men vi skal videre til et andet overskrift. Udenrigspolitik, det skal vi nu kaste os ud over, men først lige et lille indslag. Grønland har 5 repræsentantskaber, og de er placeret i følgende byer. Det er København, Bruxelles, Washington, Reykjavik og Beijing. I 1949 meldte Grønland sig ind i NATO, og det er en alliance, som har mottoet en for alle, alle for en, hvilket betyder, at hvis et medlemsland bliver angrebet, så vil samtlige andre medlemmer beskytte det land. I 1973 gik Danmark sammen med Grønland, dengang EU hed EF, ind i IF, men i 1982 valgte et flertal af den grønlandske befolkning, at Grønland skulle ud af det europæiske samarbejde, og i 1985 gik Grønland ud af EU. Og sammen med andre lande indgår Grønland i det arktiske råd, hvor blandt andet Canada, Finland, Island, Norge, Rusland, Sverige og USA indgår i samarbejdet. I 2022 angreb Rusland Ukraine, og derefter er det arktiske råds arbejde gået i stå. Med hensyn til udenrigspolitik, så kan man af nævnværdige ting sige, at Donald Trump har sagt, at han er interesseret i Grønland. Først i 2019, mens han var præsident, så har han givet udtryk for, at han ville ønske at købe Grønland. Og da han blev valgt ind igen som præsident i november, så har han igen flere omgange sagt, at han gerne vil købe Grønland. I 2025 i januar så ankom Donald Trump Jr. til Grønland i nogle få timer, og som han selv sagde, så var det et meget vidunderligt land, som han var på besøg i. Præsident Trump har indtil nu stadig givet udtryk for sin interesse i Grønland i de amerikanske medier. Og derfor er der været meget stor fokus på Grønland set i forhold til tidligere år. Udenrigspolitik, det er det, som vi nu skal til at snakke om.
Og det er også det sidste, vi skal snakke om. Der er en fiskeriaftale med EU. Er det på tide nu? Og også med hensyn til at indgå en aftale omkring forsvar, Bentiarak. Selvfølgelig er det meget vigtigt, at vi kan nærme os EU, hvad enten det er forsvar eller uddannelse. Altså lige nu, så er der med hensyn til økonomi på verdensplan sådan, at hvis man skal opnå fred, så er det meget vigtigt, at så de her finansieringsformer fra EU, der er det vigtigt, at man kommer Grønland nærmere. De her lande, de er meget vigtige også i forhold til udviklingen her i landet. 1985 gik vi ud af EF. Skal vi ind i EU igen? Jeg håber at kunne sige, at det er meget vigtigt, at sådan som verdensbilledet ser ud nu, at selvfølgelig kan man stille spørgsmålstegn ved det, men så er man på den anden side også nødt til at sige, at for vores land, mens der er meget fokus på os, at vi kan komme i den situation, men det er så noget, som befolkningen selv skal beslutte. Ane Hansen? Altså lige indtil nu har vi jo været i en betryggende alliance, men det, der skete i fredags, det har vendt op og ned på det billede. Og derfor kan det godt blive nødvendigt i forbindelse med forsvar, at hvis der sker noget, at vi muligvis kan begynde at snakke om at melde os ind i EU, især når forholdene ændrer sig så hurtigt. Vores formand har sagt, at det er vigtigere end aldrig før, at vi står sammen, og det er svært at komme udenom, og det håber jeg, at vi alle sammen holder i hu. Men i forhold til forskellige spørgsmål, så vil jeg for eksempel gerne vide, hvad for eksempel Nederak. Altså, jeg lægger mærke til, at de plejer at have gæster fra meget rige amerikanere. Hvad er det, de snakker om under de her besøg? Også da Trumps søn var her, så er det som om, de havde haft kontakt med dem på en eller anden måde. Altså, det kunne man godt komme til at tro. Og så også noget helt andet. Siumuts formand har sagt, at han gerne vil invitere Trump. Før vi går videre til det, så vil jeg give mig til mulighed for at svare. Jo, tak for muligheden. Ja, det kan godt være lidt misvisende, hvad det er, du prøver at henvise til, fordi jeg kan ikke genkende, at partier fra Nederak har inviteret folk hjem til sig, men myndighederne i Grønland, altså det er dem, de har jo inviteret Trump ved navn direkte til at komme her til landet, men så er der også en fra Inuit Ataqatigiit, Naalakkersuisoq for råstoffer, har sagt, at de gerne vil indlede et samarbejde med USA straks nu, og ikke kun med USA, men også med Kina. Så når I er myndighederne, så vil jeg gerne sige, at ja, vi skal stå sammen, men hvis man vil stå sammen, så skal man ikke bagefter pege fingre af hinanden. Det synes jeg ikke er passende, fordi jeg kritiserer ikke de her siddende Naalakkersuisut, at de har reageret på den måde. Nej, jeg kritiserer heller ikke, men jeg ser jo, hvad der er sket, og det er også lidt svært at gætte sig frem til, hvad der er sket. Men fra Inuit Ataqatigiit er det vigtigt, at vores levende og ikke-levende ressourcer, at man kan indgå i erhvervshandel med andre lande, også på en ordentlig og rydelig måde. Så den dialog, den vil altid være kørende, uanset hvad der sker med hensyn til vores selvstændighed, vil vi altid have behov for erhverv. Så I er åbne for, at vi melder os ind i EU på militærområdet, så er jeg enig i, at det godt kan blive en mulighed, fordi i mange år, så har vi haft en langtidig forsvarspartner, som på grund af de ting, der er sket, så er billedet blevet meget anderledes. Doris Jacobsen Jensen, du er markeret. Ja, når man tænker på valget i USA, så ved jeg godt, at EIA
har været over og beskytte, støtte op om Kamala Harris. Og der er også en medlem af Inatsisartut, som har været over og rejse i USA. Og vi har også sagt, at Trump gerne må komme her og snakke med os. Præcis af den grund, at en forsvarsaftale har man aldrig åbnet helt op for, fordi der sker meget hemmelighedskræmmeri mellem USA og Danmark. Og jeg har selv siddet i udenrigs- og sikkerhedspolitisk udvalg de seneste par år, og vi har været ude i USA og rejse, men når vi snakker med USA, så var de meget aflukket i State Department, fordi vi stadig hører under Danmark, og det er derfor, at de her slags hemmelighedskræmmerier, dem er vi nødt til at åbne op for, og det er det netop af den grund, at vores formand Erik Jensen har lavet den indkaldelse, fordi vi mener, at det er på tide med den slags åbne samtale med hensyn til EU. Så generalen for militæret, som har jeg set dem sige, at der er behov for et militær i Grønland. Og hvis vi skulle komme ind i EU igen, vi gik ud i 82 og i 85, hvis vi skal ind igen, ja, så må vi erkende, at vi må give afkald på noget. Og det er blandt andet de her fisk, som vi gerne vil beholde myndigheden over. Men hvis vi skal ind i EU igen, så må man regne med, at man må give afkald på noget. Og det synes jeg, at det også er noget, som de nye regering må snakke om i den næste valgperiode. Både fordele og ulemper ved det. Så I åbne for, at man kan melde sig ind i EU igen, det er man nødt til at vurdere. Trump, har I tænkt jer at invitere ham tilbage igen? Altså dengang, så sagde vores formand, altså det var dengang forholdene ikke var helt så forfærdelige endnu. Men når man tænker på den adfærd, der er blevet udvist på det seneste, i den seneste tid, så synes jeg, man er nødt til at genoverveje, om man virkelig vil have vedkommende herover. Men amerikanerne har jo en base her, og hvis Grønland skulle blive angrebet, så vil amerikanerne også være nødsaget til at beskytte Grønland. Demokraternes Jens Frederik Nielsen. Skal vi tættere på EU? Jeg synes, at man altid skal lede efter samarbejdet. Det ærger mig rigtig meget, at når vi snakker om Trump, altså at vi snakker om det på den måde. Vi har prøvet at indkalde Trump, hvor der var en, der sagde, kom, vi vil gerne snakke med dig. Og så forleden, så læste jeg også, at der var en fra Nederland, som sagde, at de var glade for, at Trump opførte sig på den måde, således at at der var kommet mere bevågenhed på Grønland på verdensplan. Men det skaber jo rigtig meget utryghed, både helt på verdensplan, hvis vi kigger på vedkommendes opførsel på den seneste tid, hvis vi kigger på vedkommendes opførsel med hensyn til krigen i Ukraine og krigen i Israel mellem Israel og Palæstina. Jeg synes ikke, vi skal prøve at indkalde den person, men jeg synes, vi skal lede efter nogle andre, som vi kan arbejde med. Med hensyn til EU, så har vi en aftale med EU lige nu, hvor vi giver dem nogle fisk, og så får vi nogle fordele fra det med hensyn til uddannelse og andre udviklingsmuligheder. Den skal vi løbende evaluere på, og det vigtigste, som vi ikke skal glemme, det er, at den her aftale, det er med udgangspunkt i den, at den befolkningen i EU, det vil sige 450 millioner, den så har vi mulighed for at handle med uden tariffer og afgifter. Med hensyn til medlemskab af EU, så er vi nødt til at tænke på, at det kan være meget vanskeligt med hensyn til lovgivning. Vi er 55.000 her i landet. Vi er nødt til at tilpasse lovgivningen til os. Hvis vi melder os ind i EU, så vil der være rigtig mange love, som fylder rigtig, rigtig meget, som måske vil være meget vanskelige at realisere her i landet. Og det skal vi være opmærksom på. Vi skal bare tænke på, at der er 30.000 tjenestemænd i EU, men vi bliver nødt til at tilpasse os lovgivningen og ikke omvendt. Det vil sige, at I er ikke interesseret i at melde jer ind i EU. Om det er et samarbejde med EU eller et medlemskab af EU, der skal vi altid evaluere på det. Det kan være, at der er store fordele ved det, og at man måske kan indgå nogle forskellige aftaler, når man melder sig ind, men det skal man evaluere på. Der skal vi tættere på EU. Først skal man tænke på, hvad EU er for en størrelse. Når man bliver medlem af EU, så er der en hel masse administrative krav. Og hvis vi hele tiden vil prøve at udvikle Grønland, så
hvis vi ikke skal ud i en hel masse begrænsninger, men arbejde videre med hele verden og arbejde med forskellige med hensyn til forsvar og andre ting, så er det vigtigt, at man holder forskellige muligheder åbne for forskellige samarbejder, også med eventuelt EU. Og så skal vi huske på, at realiteten på verdensbilledet er sådan, at der er 3 stormagter rent militært, og det er dem, der kæmper mod hinanden. Det er USA, Rusland og Kina. Og derfor, selvom de måske er ved at samle sig i EU, så er det ikke i tvivl om, at de er nødt til at samarbejde, hvis de er nødt til at samarbejde med de her 3 store. Og der er stadig nogen fra USA i Nordgrønland, de er i Pituffik, og hvis vi begynder at udstøde dem, så skal vi spørge, er det Rusland eller Kina, vi skal i seng med? Jeg synes, der er mange, der er bekymrede, og der er mange bekymrende ting, der sker lige nu. Men vi er altså også nødt til at snakke om, hvilke aftaler kan vi prøve at indgå, således at vi stiller det grønlandske folk i bedst mulig stilling, fordi vi skal hele tiden have fokus på det grønlandske folks velfærd osv. Og det synes jeg, vi skal snakke om. Hvad er det, EU kan tilbyde Grønland? Vi har lige nu en aftale med EU med hensyn til fiskeri. Den slags aftaler, den kan man for eksempel udvikle på, men der er også andre muligheder, som man kan eftersøge. For eksempel efter en statsdannelse. Altså det her pas, det er bare et eksempel. Der er flere muligheder, men der er en kæmpe administration, som man også er nødt til at snakke om. Og derfor måske skal vi ikke blive fuldgyldige medlemmer, men at vi kan indgå en slags samarbejde med udgangspunkt i os selv. Carl Ingemann, skal vi nærme os EU? Ja, dengang, da vi var medlemmer af EU, så var der en hel masse fiskerivartøjer, som var i farvandet, i det grønlandske farvand, men det er over heldigvis nu. Vi er ikke fra Rusland ikke interesseret i at være en medlem af EU, men man skal selvfølgelig have en handelsaftale med de fleste lande fra EU. Og det vil vi gerne støtte op omkring. Og i forhold til dialogen omkring, eller debatten omkring Trump og i disse efterkoloniale tider, så synes jeg, at det kunne være en stor fordel at have en dialog med dem. Hvem? Amerikanerne. Hvordan er det, at vi kan prisvurdere eller økonomisk vurdere Pituffik i forhold til, hvor meget det betaler til Danmark? Man er ret sikker på, at det ligger omkring på 20 milliarder, hvor man kan se på hvidt papir, hvor der indgår en hel masse millioner. Der har været en undersøgelse omkring, hvor meget man betaler. Der har man ikke aldrig fundet ud af. Men man kom nærmere til men det er det, vi skubber væk nu. Men vi på et tidspunkt, hvem var det, der var ved at vi sige det, når det var præsidenten Trump? Udenrigspolitik, den er vi i gang med at drøfte om. Som sagt er der en masse interesse af Grønland fra udlandet. Vi har en departement. Tjenestemen, kan det løfte området i form af forhandlinger? Kan det løfte forhandlingsopgaven? Jens Frederik? Udenrigsanliggende og udenrigspolitik, det er først nu, at det kræver så meget af ressourcer, så vi må styrke og refinansiere udenrigsanliggende området, og vi skal kigge på det i Inatsisartut og kigge på, hvilken fordele der er i det økonomiske. Og jeg har gennem Inatsisartut bedt naalakkersuisut om at kigge på tallene. Men det har man endnu ikke undersøgt. Men vi har nu en repræsentant, men
I forhold til udenrigspolitik, og det handler også meget omkring handel med andre lande, så vi må styrke området og tage det seriøst og tage for alvor. Vi har jo en udenrigsnaalakkersuisok. Vi styrer ikke selv. Vi har jo ikke vores selv. Vi bliver nødt til at have en enlig udenrigsnaalakkersuisok, som har et reelt forhandlingsret og mandat til at beslutte ting på vegne af os selv. Og vi siger, at vi skal have et større samarbejde om andre. Vi skal have et større økonomi. Vi skal skabe mere værdi af fisken, og på den måde stå stærkere inden for handel. Men det er op til os. Det er os, der skal tage det næste skridt. Lad os iværksætte disse forskellige samarbejder, så vi skaber værdi. Hvis I skal have poster hos naalakkersuisut, skal man så have selvstændighed eller udenrigsanliggender som en hel område for en naalakkersuisut. Men det er det, vi skal kigge på. Udenrigsdepartementet har også nogle helt andre områder, for eksempel Nordisk Råd og Arktisk Råd, som har et helt eget sekretariat, og disse former for styrkelser, det har man allerede i gang med, men jeg synes ikke, det er nok. Vi bliver nødt til at sætte det på 5. gear. Ja, det er jo rigtigt, at det er meget vigtigt, at vi har retten til at beslutte omkring udenrigsanliggender, og vi skal kigge på, hvor meget er det, vi kan have det meste gennemslagskraft, hvor vi får det meste ud af den handel, vi udfører, også andre områder i form af samarbejde med andre lande, og på den måde sikre, at disse forskellige repræsentantembedsområder får de nødvendige informationer, og jeg sidder i de forskellige udvalg i Folketinget, hvor vi får nogle fortrolige oplysninger, hvor også naalakkersuisut får informationerne, hvor man også nogle gange begrænser oplysningerne til at videregive til udvalget hos Inatsisartut. Men hvis vi ikke får den al information fra Danmark, hvordan skal vi så tage den endelige beslutning og ved tryghed? Hvordan skal vi styrke udenrigsområdet? Men jeg tror, at vi alle sammen er enige i, at området skal styrkes, også økonomisk, og i forbindelse med, hvad der sker rundt omkring i verden, fordi vi skal stå stærkere som et land. Men jeg skal sige, at i grundloven står der, at Grønland ikke kan sidde i forhandlingsbordene, hvis Danmark ikke er deltager. Så det vi siger er, at vi skal kunne stå selv i forhandlingerne og sige til Danmark, du skal ud. Når vi skal snakke om Grønland, så skal Danmark ud. Fordi intet om os, uden om os. Og vi vil gerne være en del af den globale plan. Fra IA så siger vi, at uden os, og det skal vi fortsætte med det videre arbejde. Og vi fra IA, så synes vi, at det er en af områderne, vi skal styrke, og for at skabe større handelsværdi, og derigennem skal vi sikre det gennem bedre uddannelser og få styrket uddannelser. Og vi skal sikre, at personerne, der arbejder med det bliver dygtigere. Og vi har selvfølgelig en enkelt i departementerne, som sidder med disse områder, og embedsfolkene, det skal vi måske have flere af, og vi skal styrke området, og i forhold til samarbejdet, men også i forhold til grundloven. Og så sagde Aki-Matilda, at
fordi at Grønland ligger under grundloven, så har Grønland ikke forhandlingsret. Og det er derfor, at Inuit Ataqatigiit siger, at vi skal ændre på grundloven, så vi styrker vores forhandlingsret. Hvis man skal styrke departementet for udenrigsanliggender, hvor skal vi så hente midlerne fra? Vi skal kigge på samarbejde med andre lande og andre indtægtsmuligheder udefra. Og for det første, så skal jeg bare gentage. Så bliver jeg nødt til at gentage, at selvstyret skal fornyes, fordi vi kan se, at vi har behov for det. Vi kan se, at vores udenrigspolitik ikke skaber veje for at skabe ligeværdighed mellem Grønland og Danmark. Så vi bliver nødt til at skabe et grundlag for, vi skal have et selvstyrelov, der gælder for Grønland, som er tilpasset til Grønland. Hvordan kan vi administrationen omkring udenrigsanliggender, hvordan skal vi styrke den? Som det første, så sagde jeg, at vi skal forny selvstyreloven. Fordi hvis vi skal sikre udviklingen i landet, så er det meget vigtigt, at vi kigger på det. Og på den anden side, i forhold til den danske grundlov, så giver den ikke mulighed for at være ligeværdig i forhandlinger. Og der skal også være repræsentanter, som vi også prioriterer fra Atassut. Vi bliver nødt til at sætte et grundlag. Vi skal opbygge grundstenene, som vi skal have et nyt selvstyrelov, som er tilpasset Grønland og grønlændere. Og på den måde kan vi trygt fortsætte med at udvikle vort land. Siumut. Først skal vi sige fra Siumut, at vi er stolt over, at vi har en masse dygtige grønlandske ansatte og tjenestemænd i udenrigsdepartementet. Så derfor skal vi styrke, det kan vi ikke komme udenom. Og i den næste valgperiode, så bliver vi nødt til at have særskilt departement for udenrigsanliggender. Så fordi det er så vigtigt, at der er så mange henvendelser, at departementet ikke kan følge med. Der er måske over 100 henvendelser, hvor man er, og kapaciteten er der ikke i departementet. Så vi bliver nødt til at styrke området. I den tidligere valgperiode, så foreslog vi, at der skal være en grønlandsk administration på baggrund, som udgangspunkt af grønlandskhed fra bunden af. Hvordan det fra bunden af? Fordi vi skal tilpasse den til Grønland. Vi kopierer bare lovgivninger fra Danmark, og hvor vi også prioriterer den grønlandske sprog. Det er vi fuldt i gang med. Og for nu, indtil videre, hvis vi kigger på historikken, så sagde Anker Jensen, at råstofansvaret kan vi ikke overtage, hvis vi ikke danner os et stat. Men den har vi overtaget. Og grundloven siger nu, at vi ikke kan overtage udenrigsområdet. Men hvis vi kunne dengang ændre på tingene, så kan vi også i fremtiden. Og så kan vi også tage en forhandling omkring det. For nu så har jo Danmark foretaget nogle forhandlinger på vegne af Grønland en hel masse gange med USA. Så vi kræver, at vi siger til Danmark, at Grønland ikke skal tage forhandlinger uden om os. Hvordan skal vi så sikre det? Som jeg sagde, at vi skal tænke nyt inden for den bureaukrati, der er. Vi skal også finansiere det. Og disse forhold, som jeg allerede har nævnt, for eksempel bare alene tanken om Abidufik, disse radarer, der er kun tre radarer, Fairbanks i Alaska, her i Grønland og en i Storbritannien.
hvor meget får Storbritannien at have den her radar stående i Storbritannien. Så det er derfor, at vi har også behov for at tage forhandlinger direkte med Trump. Karl Ingemad fra Rusland. Udenrigsanliggende, hvordan kan vi styrke det? Ja, det der sker nu om dagen, giver mulighed for, heldigvis, at under kolonitiden af Danmark, så blev interviewet af TV2, hvor det sagde, at så frem Grønland skal forblive en del af Danmark, så hvad skal så Danmark give? Og dette forhold, der sker nu om dagen, giver mulighed for at tage nye forhandlinger med Danmark, for det kan jo ikke være rigtigt, at det kun Danmark tager alle forhandlingerne på vegne af Grønland. Hvordan skal vi så styrke udenrigsområdet? Og vi skal selvfølgelig have samarbejde med de nationer, der er interesseret i Grønland. Ja, samarbejde med dem. Administrationen, ja. Aki Matilda og Jens Frederik, jeg har markeret. Aki Matilda, du må gerne svare. Ja, tak. Og jeg skal lige blot præcisere, at IA er lidt i gang med at ændre på grundloven. Men vi har jo oprettet en grundlov i Grønland, som skal gælde for Grønland. Så hvis vi nu snakker om grundloven i Danmark og ændre på den danske grundlov, er det så ikke det samme som, at man skal i gang med forhandlingerne med selvstændighed eller statsdannelse, fordi det kan være meget svært at indblande i at ændre på grundloven, så det kan være måske lidt være nemmere at danne vores eget grundlov. For eksempel, hvis man planlægger om at lave sit eget grundlov, så skal vi selvfølgelig have nogle planer omkring, hvad vi skal gøre med samfundet, som sundhedsvæsenet, og det er det, vi snakker om. Men jeg kan høre, fordi jeg skal vide, hvis vi skal have samarbejde med partierne, hvor det ikke vil rykke sig, hvordan skal vi så samarbejde med hinanden? Anne Hansen, der var tale om IA. Ja, i forhold til udarbejdelse af grundloven, det er en stor opgave. Det er ikke bare sådan, man bygger på en dag. Så det er derfor, at vi siger, at forhandlingerne og dialogen i forhold til udenrigsområdet, hvor Danmark kan foretage forhandlinger på vegne af Grønland. Og i forhold til ændringen, det er noget, vi gør det gerne muligt for Grønland at forhandle for sig selv ved ændring af grundloven. Og hvis vi vil gerne opnå selvstændighed og statsdannelse, så kan det være, at man kan starte derfra. Grundloven, udkastet er udarbejdet, hvor Inuit Ataqatigiit og Siumut har godkendt den. Og nu har det også godkendt, at den skal sendes ud af landet, så man hører samfundet, så det har en fuld forståelse, hvad grundloven går ud på, når den skal træde i kraft på et tidspunkt. Men jeg kan se, at vi går har besluttet at tage et andet vej. Men Siumut siger, at det vil gerne kontakte Danmark. Lad være med at kontakte ham, fordi han skaber bare utryghed. Vi skal selvfølgelig have samarbejde med dem, men det seneste forhold og det ting, der skete, viser, at man skal passe på. Og når vi snakker om, at vi skal stå sammen, og så bliver vi også nødt til at vide, hvad vi står sammen om. Vi skal stå sammen om at skabe tryghed for samfundet, og jeg synes, det er det, at det skal være i centrum i valgdebatterne. Hvis vi drøfter til, hvad der foregår nu til dag, så bliver det nødt til, at det fokuserer på tryghed. Doris, du må gerne svare på det. Ja, vi siger forskellige ting fra forskellige partier, hvor vi gerne øger samarbejde inden for handel.
og samarbejde med andre lande, men selvfølgelig med USA, og det er bare uheldigt, at Trump er præsidenten af USA. USA kan vi ikke komme udenom. Derfor bliver jeg nødt til at have en dialog med ham. Og der har jo været en samarbejde med Danmark og USA i rigtig mange år. Og der har været erkendelse fra forsvarsministeren fra Danmark, at Danmark får en stor gavn ved hjælp af rigsfællesskabet og være en del af Grønland. Og Grønland har også fået stor gavn af de forskellige minedrifter. Så jeg synes, at vi skal overtage udenrigsområdet. Anne Hansen, du har også markeret. Vi skal også lige huske, at på den seneste tid, så har man taget et punkt op i senatet, hvor man også drøftede at navngive Grønland med andre navne. Man bad om et mandat til at kunne købe Grønland fra USA til Danmark. Og der har slet ikke været nævnt om at besøge Grønland, men USA vil gerne gå i dialog med Danmark uden om os. Men det er noget, der gælder for os. Det er derfor, at vi siger intet om os uden os. Trump er udtrykkende under demokratiets navn. Så er det det, der holder os tryghed, og det er det, vi skal holde ved for at sikre, at samfundet føler sig trygt. Hvis vi skal have tryghed, så skal vi gå uden om USA, fordi USA og Trump skaber kun utryghed. Prøv at se, vi lever i trygt. Vi er et trygt samfund, så derfor er det vigtigt, at vi styrker rigsfællesskabet for at skabe tryghed. Vi skal forny selvstyreloven, og vi skal nok fortsætte dialogen i andre dage. Tusind tak for i dag, for jeres deltagelse for i dag. Vi har været igennem den første debat med bestemte overskrifter. Vi fortsætter i morgen, hvor vi drøfter social- og sundhedsområdet og folkeskolen i morgen. I morgen 19:30 starter vi udsendelsen i morgen. God fornøjelse og god aften.